Her er lokationer fra den første soldaterkammerater. Og vi starter her foran Sandholmlejren. Og den ser sådan her ud i dag, og har ikke ændret sig ret meget siden filmen. Og her samme lokation foran Sandholmlejren. Og det er scenerne, hvor de forskellige, som er blevet indkaldt til hæren, siger farvel til deres kærester. Og der kan man i hvert fald også kende bygningen her i baggrunden. Næste scene her har soldaterkammeraterne orlov, og de kører hen på en kro. Og det foregår her i Ganløse, og der stopper de her foran Ganløse kro. Og der sidder Poul Hagen og Ebbe Langberg her i bilen. Der kan man kende indgangen i baggrunden. Her er lokationerne fra soldaterkammerater rykker ud, og det foregår her i starten af filmen, hvor de står ved den her bro. Og den er i hvert fald meget tydelig og ligger i nærheden af Roskilde. Her er scener, hvor Dirk Passer går vagt foran bygningen her. Og der traver han frem og tilbage langs huset. Og her kan man se, der er muret en dør til. Selve huset er meget genkendeligt. Det er blevet malet hvidt siden filmen. Også her, hvor de står og snakker, her har jeg prøvet at finde den rigtige vinkel for filmen. Man kan se, der har ligget et hus imellem de to stråtag. Det ligger der i hvert fald ikke mere. Nu ligger der en anden bygning. Og her sniger Ebbe Langberg så langs bygningen. Og smugler så nogle af soldaterne ud gennem den her dør hen mod det her lille vindue. Her er lokationer fra soldaterkammerater på efterårsmanøvre. Og det foregår også her i Lillerød. Og der kan man kende Stengærdet, hvor de kører rundt med bilen. Stedet er så groet til. Der er ikke
den samme indgang til huset, som man ser i filmen. Også her, hvor tankvognen den kører forbi, der kan man også godt se, at vi er det rigtige sted. Her er nogle andre scener ved et gadekær i Græsted. Og der kommer de marcherende her. Og så fortsætter han lige ud. Og ned i gadekæret. Og så løber han tilbage til resten af soldaterne. Det er ret nemt at se, at vi er det rigtige sted her. Her er lokationerne fra Soldaterkammerater på Sjov. Og igen er vi foran Sandholmlejren her. Og der er nogle scener, som er filmet her på Skævinge Station, hvor de tager imod soldaterne. Hele byen er dukket frem for at fejre dem. Og det er altså på den her lokation her. Og den er blevet noget mere faldefærdigt, end dengang filmen blev optaget. Men selve vinduespartierne er i hvert fald til at genkende. Og også her kan man se, at der er en bygning, som ikke ligger der mere. Inde på højre side. Her er nogle lokationer fra Soldaterkammerater på bjørnetjeneste. Og det er filmet her på Veksø Kro. Og der kan man kende vægmalerierne i baggrunden. Og der er det vildt at tænke over, at der er i hvert fald slet ikke noget, der ændrer sig på det her sted. Og man kan også kende søjlen midt i billedet her, oppe ved scenen.